Ja, Løje igen. Jamen, hende der var med her for de sidste 4 afsnit, hun er ikke med i dag, desværre. Så lige nu i hvert fald, det kan være hun kommer senere. Og der var ikke tid lige nu. Så, jeg tænker faktisk, at vi skal måske bygge lidt på det her hus. Faktisk tænker jeg, nej, why not? Vi skal jo have bygget det skide hus på et tidspunkt. Så, ja, det tænker jeg lige at gøre. Nej, det er værd. Og som sagt, så må jeg meget gerne subscribe, eller like, og ja, alt det der, tænker jeg. Så, ja. Ellers så skal vi bare bygge huset i dag, og ja, bare hygge sådan. Hvad vi ellers finder på, tænker jeg. Faktisk. Så, ja. Hvorfor har hun sat den der? Ja, okay. Ja, det er lidt mærkeligt det der. Men ja, så. Jeg tænker også, at vi skal have fundet ud af noget med en mine på et tidspunkt, så vi kan få nogle diamond. Så vi kan få nogle diamanter også. Fordi vi skal jo have opgraderet vores liv på et eller andet tidspunkt, tænker jeg. Så, jeg håber jeg har mere træk. Ja, det har jeg. Ej, nu har jeg ikke mere træ, hvad sker? Der var noget der. Sådan der. Og I må meget gerne skrive, om I vil se mere af det her, fordi ellers så kan jeg spille GTA, eller ja, det har jeg nemlig også. Så er vi snart færdige med det. Det tager jo ikke så lang tid, tænker jeg. Men når man ikke har mere træ, så kan det godt tage lidt lang tid. Fordi så skal man have hugget det igen, og ja, det er lidt træls. Jeg synes ikke, der er så meget lyd på det her. Det er lidt irriterende, faktisk. Nu vil jeg lige skulle der. Sådan. Der. Så, den skulle lidt længere op. Det var fordi, jeg synes det larmede lidt meget i de andre videoer. Så har jeg skruet ned, men nu har jeg skruet lidt for meget ned. Så. Jeg tænker også, at vi skal udforske det derude, fordi det ser ret sjovt ud. Det er sådan et huller og ja. Jeg mangler sgu da mad. Altså, ja, jeg har mad, men ja. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget træ jeg skal bruge sådan rigtigt, så jeg hugger bare lige, så ja, der er jo sådan noget her træ, det bliver jo 4 stykker hver gang, men ligesom hugger 1 stykke fra et træ. Det er faktisk ret sjovt, hvis man tænker over det, så er de jo lige store, alle de stykker, så de burde jo give 4, fordi man piller jo bare barken af, tænker jeg. Jeg ved ikke, nu er det jo et spil, så jeg kan så gøre det. Det er faktisk lidt for højt, det musik der. Pas. Lige der. Så. Jeg tænker også lige, at jeg skal have sat noget kylling over chicken. Og hvad var det jeg skulle? Hvad sagde jeg skulle? Det kan jeg ikke huske.
Jo, jeg skulle lave på det der hus der. Hvad fanden skete der lige der? Ja, okay. Så, ja. Ellers er det bare sådan en lille hyggeserie det her. Hvor jeg bare, ja. Så, det er jo også meget hyggeligt, når man ikke rigtig ved, hvad man skal lave ellers. Sådan rigtigt. Udover cykle. Det gør, fuck man, hvad skete der der? Jeg var rigtig tæt på at dø der. Det var ikke så godt. Det er ulempen ved at bo på et bjerg. Det er, at der er langt ned. Sådan ret langt ned. Sådan lidt meget ned. Langt ned. Altså. Oh my god, har jeg ikke noget. Jeg har selvfølgelig kun 4 stykker. Kan jeg ikke... det er irriterende. Nu går solen selvfølgelig også ned, så kan jeg slet ikke komme videre. Det er selvfølgelig også dejligt, at solen er der. Hvor fanden er jeg henne? Nå, au. Der er sådan der. Gå væk. Jeg skal jo bare lige op på den anden side. Så det må være herovre, tænker jeg. Fordi, hvor fanden skulle det ellers være? Ja, jeg bander rigtig meget. Hvis ikke jeg har fornøjet det på min. Og I må godt skrive, hvis de skal være længere eller kortere, de her afsnit. Eller episoder, som man også kalder det. Jeg skal i sengen. Jeg skal rene mig i sengen. Ellers skulle vi bare overleve de her, den her. Øj, der er en hund. Au. Jeg er tæt på at dø her. Og man er så engang op på det rigtige bjerg. Man. Det er jo, fordi de er forbundet sammen, de her bjerg her. Det kunne, som jeg sagde før, så kunne det være, at vi skulle overleve den her nat. Fordi så kunne vi skaffe nogle bone, knogler. Og så kunne vi få en hund, som jeg så lige har dræbt. Det er rigtig flot. Nej, stop. Ej, jeg er dårlig til det her. Faktisk virkelig dårligt. Det kan være i næste afsnit af de der. Hun hedder så Cecilie. Hun kommer med. Tænker jeg faktisk. Fordi der tror jeg godt hun kan. Hold op, der kommer mange dyr lige pludselig. Det vil så resultere i, at jeg har rigtig meget mad. Kiggede jeg lige på den der? Det var ikke så godt. Den der Enderman, den, jeg ved ikke om I så den. Den var lige nøjere nok. Det ligner sådan en skyblock det her. Det kunne det godt lide. Det er simpelthen for nemt der. Det er faktisk en ret smuk udsigt, der er herfra. Jeg synes, det er meget nemmere at bygge i, hvad hedder det, på computer, end det er på PlayStation. Fordi der det er bare lidt nemmere, vil jeg sige. Det må jeg, hvad synes I? Er det nemmest på PC, Xbox, PlayStation, whatever. Hvor fanden er vores ko blevet af? Er den despawnet? Ja. Kan du komme herop bare? Kan du komme herop? Kan I komme herop? Au. Hvorfor fanden gav de mig skade? De var jo ikke engang tæt på mig. Jeg håber ikke mit tastatur larmer ham over. Det var faktisk bare fordi jeg ville fjerne det her, så er det der
den zombie, der havde en gummihjelm på, så ville jeg have den, hvis jeg så fik den. Jeg ved ikke rigtig, om det bliver grimt, det her hus, altså. Det er måske lidt for højt. Ved du hvad? Jeg piller det halvdelen af det ned. Det er simpelthen ikke så kønt, det her. Det er lige for højt nok. Hvorfor er der lys derovre? Er det en village? Det kunne være, at vi skulle over og se den. Udforske den. Fordi jeg kan jo bare hoppe ned der faktisk. Det er faktisk det nemmeste. Nu håber jeg ikke, at jeg dør på det her tidspunkt, fordi at, det er ikke så sjovt at dø. Jeg synes, det er der vel ingen, der synes, det er sjovt. Sådan noget. Tænker jeg faktisk, du må bare lige dø. Chicken, så kan du blive lavet om til nuggets. Hvorfor bliver du ikke stor? Du er da faktisk virkelig irriterende. Så. Du er dygtig. You are very good. Nej, der er får. Jeg vender mig om, og så spawner der et får. Hvad fanden er chancen lige for det? Der er så en fedt. Lækkert. Det er jo også sjovt. Hvis man ikke ved, hvad man skal gøre. Så kan man bare dræbe zombier. Uden at dø. Det er også det nemmeste. Jeg kan ikke finde ud af at kravle op ad den stige her. Hvorfor slår jeg med et sværd? Der slår jeg 3, det giver ingen mening. Okay, der var bare lige min telefon, der larmer. Jeg ved ikke, om I kunne høre det. Det var faktisk virkelig irriterende. Hvad sker der for de køer, mand? Har den taget sine venner med, eller hvad? Sker der lige nu? Okay, der er spawnet så også en creeper. Fedt. Den dør faktisk lige. Creeper! Hvor er du henne? Okay, det gider jeg faktisk sige med at slås med nu, fordi jeg har ikke... Jo, jeg har faktisk rigeligt liv lige nu, men det er god mad til gengæld. Jeg ser, der spawner lige nogle flere. Hvad sker der? Gud! Shit, kraftigt er mærkeligt ud af de der dyr. Nu! Ej, hvad sker der, mand? Gå væk! Gå væk, sagde jeg. Du skal ikke slå mig. Det gider jeg ikke. Det er ikke sjovt. Skriv noget i kommentaren, hvor lang tid de her afsnit skal være. Jeg ved ikke, om det er for kort eller så langt, fordi jeg har lige startet på YouTube. Sådan der. Sådan der. Vi skal lave nogle kister, tror jeg. Men jeg skal jo faktisk bruge det her træ. Nå, det går bra. Jeg skal også lige have fjernet den her. Jeg synes simpelthen, det der musik, det er simpelthen for højt. Det larmer simpelthen for højt. Det skal også fordi, jeg har skruet helt op, mand. Men jeg har sådan en indtryk af, at de her videoer, de skal sådan cirka vare, en halv time tid eller sådan noget. Virker det ikke meget godt? Skriv noget i kommentaren, hvis I synes det. Det er også sikkert, at I synes, det er mega for langt, og så bare vil have 20 minutter eller ja. Det bestemmer I. Det er selvfølgelig jer, jeg laver det til. Og så siger vi lige Katarun.
gider vi ikke bruge. Snakker jeg for meget? Det ved jeg ikke. Der skal jo ske et eller andet i den her video. Jeg kan også spille Fortnite på et tidspunkt, hvis det... Øj, se, vi har fået en hund. Vi mangler bare nogle boge. Dø. Bare meget liv har du lige. Hvad sker der for, at der er så mange dyr her? Jeg skulle have mit kød. Du skal ikke slå mig, så brænder jeg. Det gider jeg ikke være med til. Hvor er de skulle se, jeg har allerede 21 kød. Det er jo vildt. Eller, det er kun 21. Fordi det er 500. Der. Hvor er det, de skulle fordele. Det er en god idé, det er at fordele tingene, fordi så går det lige lidt hurtigere. Hvad jeg lige skulle have fjernet. Det var ikke, jeg ved ikke om det der, det var min eller en andens. Det var lidt mærkeligt. Nå, ja. Nå, du er her stadigvæk, hun. Du vil måske gerne være min. Det vil du også gerne. Du kommer i hvert fald ned i min mave. Ja, nå, nu går jeg i gang med at hugge det her træ igen. Ikke fordi det er særlig sjovt at se på, men det skal jo gøres. Det bliver simpelthen for højt, det her, synes jeg. Det skal ikke være sådan et etagehus. Fordi vores hus, det kan jo være her, og så kan det gå længere ud her, tænker jeg. Og det kan være en god idé. Det var bare min idé. Vi bor sgu da sikkert lige ved siden af en heks. Der er en sump der. Men jeg kan ikke se nu. Ja. Det er et ret fedt biome det her, fordi der er sne der, så er der, hvad hedder sådan noget, sump, og så er der helt normalt, hvad er jeres yndlingsbiome egentlig i Minecraft? Og så er der selvfølgelig bjerge, som jeg også er på. Eller det er jo ikke et biome, det er jo bare helt normalt. Er det her ikke fint størrelse? Jeg skal lige have samlet alle de her ting frem, og så tænker jeg faktisk lige at lave en par kister. Hvad er det der? Flashing table. Hvad kan man bruge det til? Nå, det laver våben over. Flashing. Nå, det er til at... ja, hvad hedder det nu? Ja, ved jeg ikke. Det må jeg godt skrive, hvis I ved det, så må jeg godt skrive det. Fordi jeg aner det ikke. Nu gør jeg lige sådan der, fordi så har jeg min egen kiste. Og jeg kan godt lide at sortere, så jeg sorterer selvfølgelig mellem kød og alle de der ting. Eller mad og grøntsager og ja, alt det der. Og våben. Det kan jeg også godt lide at sortere, fordi det giver ligesom sådan ro i hjernen, synes jeg.